Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Jamen, en lige kamp, hvor vi er godt med. Får et ærgerligt mål i inden pausen, og det prøvede vi også sidst, vi var her. Så synes jeg, at den måde, vi kom ud på i anden halvleg, den er virkelig, virkelig fin. Vi har et par afslutninger. Julius Bæk er lige ved at få den magisk debut på hans første berøring, hvor han kan sparke den ind i kassen. Og så er vi på Vejle, og fuldt fortjent får vi udlignet. Så har vi en situation, hvor vi mister bolden og ikke får taklet af centralt, og så bliver den rettet af. Og så er vi bagud 2-1, og alligevel viser vi super god moral, og vi tog den her kamp seriøst for at udligne på en standardsituation. Selvfølgelig ærgerligt, fordi Emil Holm han har en lille skade, og vi skal skifte ham ud, og så holder vi bolden i spil i stedet for at smide den ud, så vi kan få det stop og få indskiftet. Det leder så til, at vi er en mand down, og så får de et håbløst omstillingsmål til 3-2. Så det er klart, så bliver det svært. Så er vi på udebane og har fansene imod, og så Vejle for tro på det. Vi har egentlig godt styr på kampen i mange faser. Så er det selvfølgelig ærgerligt, at vi indleder igen en omstilling imod, som vi desværre har en tendens til, når vi er godt med i kampen og spiller godt i de kampe, så er vi lidt for åbne, men vi kunne også selv have scoret et par mål mere, så når jeg kigger sådan væk fra resultatet, så er der rigtig mange gode momenter, både offensivt, og så er det klart, der er nogle af vores spillere, der skal lære, at vi skal forsvare af i hver eneste spilsituation, ellers så koster det på det her niveau. Men grundlæggende er jeg godt tilfreds. En dejlig debut til en lokal dreng, der har fået sin opvækst i HFK, og senere en del af sønderjysk elitearbejdet, og det skal vi være sindssygt stolte af. Den tredje yngste debutant i Superligaens historie kommer ind, får selvfølgelig muligheden for at score, men kommer ind og viser, det er en karakter spiller med stort og offensivt og defensivt løber af pensum, positionerer sig godt, er rolig, tør at være der, og så samtidig så laver han også et par småfejl, fordi det går hurtigere, men der viser han, hvilken karakter han har, hvordan han får repareret på tingene, og det er jo tæt på at være en fremragende debut for ham, så der venter forhåbentlig mange flere kampe til ham i fremtiden. Han skal bare bevare benene på jorden, og det er jeg ikke i tvivl om, og så det er et talent, som vi glæder os til at arbejde videre med. Ja, nu nævner du selv, Julius Bæk, at forklare rigtig godt omkring det. For også Mads Hansen at se igen. Hvordan var der at se ham på banen igen? Ja, det er bare dejligt. Mads har virkelig været hårdt ramt. Ligesom nogle af de unge spillere, der kommer op igennem akademiet, de har det med at have svært ved at tilpasse sig den fysiske belastning, det kræver. Og Mads er heldigvis i god gænge. Han har spillet en række kampe på U19 nu her, og så kommer han ind i dag. Det er fedt for ham, og det har han fortjent, fordi han har gennemgået både en mental rejse og også en fysisk rejse, hvor han jo i dag er bedre rustet på mange måder, end han tidligere har været. Og så krydser vi fingre for, at han fastholder det, så han kan komme ind og virkelig også kæmpe med om spilminutterne igen i fremtiden. Så generelt set på talentudviklingen og på mange af de unge spillers vejen, der er en kamp, vi kan bruge til noget. Vi er selvfølgelig skuffet over, at vi ikke får et resultat med herfra. Jeg tror, det er en helt lige kamp på de store fleste parametre, vi kan måle på. Og jeg havde selvfølgelig håbet på, at vi kunne tage det lange stik. Og man kan også se, som vi spiller i dag, at der har været snakket rigtig meget om pokalen. Jeg synes, vi spiller for at vinde i dag hele vejen igennem, og vi er tæt på. Det er marginaler, men alligevel må man også anerkende, at Vejle er et dygtigt hold, specielt individuelt, når de får pladsen. Og det straffer de os desværre benhårdt på i dag.